Ah, men nu har vi set nogle stykker falde ned i. Det holdt fint til dem. Ja. Og han vejer mindre end dem indom. Det er rigtigt. Aldrig. Nej. Jeg går lidt væk, så kan man bedre se, det er ham, der falder. Vi står lige, jeg skal lige se Jakob springe ned på det der tårn. Det er Jakob, der hænger deroppe. Nej. Var det også slemt for morgen? Ja, jeg tror jeg. Nu er det godt. Ja, det gør jeg. Hvad så, flyver? Han er bedre end mig. Det vil jeg også